Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg står her ved siden af en super fin pigekjole. Den er syet efter minikræmønster 33013. Egentlig er det en kjole, der er lavet i jersey over det hele, men den kombination, jeg har lavet her, der er det et vævet stykke stof i skørtet, og så jersey op i toppen. Det giver nogle gode egenskaber, for vi har det nemme, der kan give sig at komme over hovedet, så kjolen er nem at få på, men vi har den lidt mere sprøde, struttende effekt i skørtet, og åbner også muligheden over for nogle andre typer print til at lave en fin sammensætning til kjolen. Så en lille smule ændringer har jeg lavet til mønstret, og det vil jeg vise jer nu, hvordan du gør det. Jeg har forberedt ved at tegne mønstret af, og der er lige nogle ting, man skal være ops på. For eksempel skal man ikke lægge sømmerum til her i ærmekanterne, og man skal heller ikke lægge sømmerum til i halskanterne. Vær lige ops på det. Det står sådan lige lidt tricky, det står der, men man skal være vågen, når man læser det. Så har jeg klippet det øverste her i en jersey. Det vil altså sige, at det skal være stof, der strækker sig, og det er jo for, at det kan komme nemt hen over hovedet. For at lave en pæn overgang til rynkerne, har jeg lige strøget en lille tynd strimmel fliseline på. Her er det den, der hedder H180. Det er ikke fordi, det er noget, der gør det stift, men det holder lige den her kant lige, mens det andet skal rynkes til, så vi får en fin overgang imellem de to stykker stof. Jeg har også klippet strimlerne, det er der også mønster til. Og så har jeg klippet nederdelsstykket i det faste stof her. Og det her, det er sådan en patchwork bomuld. Og de her patchwork bomulder, eller i det hele taget, hvis man gerne vil have lidt mere sving i nederdelen, så er det meningen, man skal lægge mønstret på til fold. Og der kan ikke være to dele ved siden af hinanden. Så kender I en lille pige, der godt kan lide at have ekstra sving i skørterne, så er det altså bare at rykke godt ud fra foldkanten, og så lægge ekstra vide ind, og den skal rynkes noget mere. Det er ikke noget, der gør processen sværere, men det giver mere strut og mere sving, når vi drejer rundt. Og vi kan jo lige så godt udnytte stoffet fuldt ud. Så skal I have mere vide i skørtet, så er det at flytte den væk fra foldkanten, så viden kan lægges ind på den måde. Vi starter med at sy skuldersømme sammen. Det er de to sømme heroppe. Og jeg lægger det ret mod ret. Og her har jeg sat mig ved overlockeren og skal sy sammen på overlockeren. Har du ikke en overlocker, så kan du følge den video her om gode tips til, hvordan du får fine sømme på dine symaskiner, der ligner en overlock. Og de to skuldersømme skal syes lidt forskelligt. Og det her er jo jersey stof, så jeg har min differentiale op på 1,2 og en stinglængde på 2,5. Og der er tråde med 4 tråde og 2 nåle i. Den første skuldersøm syr jeg fra side til side hele vejen over. Se, sømmen ligger fin og glat, og det er differentialen, der er med til det. Du må ikke have en søm, der buler, så skal du skrue din differentiale op på et højere tal. Og tjek også lige, at når I trækker ud i sømmen her, at nåletråden har den rigtige spænding. Vi kan overhovedet ikke se trådfarven her fra retsiden. Nummer to skuldersøm, der starter jeg ude ved ærmet og syr ind imod halsen. Og når jeg så kommer hen i nærheden af halsen, sådan cirka 3-4 cm, så kører jeg ud. Jeg skal altså ikke sy sømmen sammen hele vejen. Det er sådan, vi kan komme til at få vores halskant syet bagefter. Så simpelthen lige sving stoffet ud. Sådan her, så den ikke er syet hele vejen over. Det kommer senere.
Så skal vi have lavet kanterne på ærmegab og i halsudskæringen. Og der er de her strimler, som der er mønsterdele til i mønstret, der skal sættes på. Og det vil sige, at vi starter her med ærmekanten. Og i denne her proces, der viser jeg det, hvordan man syr det over to gange. Og det er en måde, der er lidt lettere. Man kan også godt gøre det én gang, men det kan du få lov til, når du har øvet dig rigtig mange gange. Så jeg lægger strimlen ret mod ret. Jeg har ret siden opad på bærestykket her, og så retten nedad på strimlen. Og så syr jeg med sådan en trykfodsbredde, ikke en hel centimeter, sådan lige i underkanten af en centimeter. Og nu sætter jeg lige i gang. Og jeg har en jerseynål 70 i, og jeg har min overtransportør på her, og en stænglængde på 2,5 mm. Og så kan man sige, en jerseynål om lidt skal vi sy sammen med fast stof. Men jeg vil altid sige, at det sarteste stof vinder over nålen. Så i det her tilfælde er det altså jerseyen, der er mere sart for at kan miste en maske. Så derfor vil jeg vælge en jerseynål, selvom jeg syr både i fast og strækstof. Så laver jeg et let stræk i strimlen her. Og det skal siges, at jeg har egentlig bare klippet lange strimler. Jeg kan godt lide at have rigeligt at arbejde med. Men i mønstret er de jo passet til efter længden. Men et let stræk i elastikken, så jeg lige får lidt hold i kanten. Det er ikke et stort stræk, og man kan sige, hvorfor sætter jeg ikke klemmer og nåle i? Altså jeg synes i de her, og især når det ikke er et længere stykke, at det er nemmere at sidde og arbejde med uden nåle og klemmer. Så jeg har hånden på bærestykket her, og sørger for, at jeg ikke kommer til at strække den kant ud. Tværtimod skubber jeg den lidt op mod symaskinen, og så et let stræk i strimlen. Og så følger de kant på kant her. Kommer jeg op til skuldersømmen, og den vil jeg gerne have, den vender ind på forstykket. Her kan jeg se min nakke, så sømmerummet vender jeg ind på forstykket. Når jeg syr kanten på i halsudskæringen, så der hvor det runder mere, der strækker man lidt mere i strimlen. Men på den her måde syr jeg nu begge ærmegab og halsudskæring. Når jeg skal sy bærestykket, skal jeg ligesom flade hele bærestykket op her, og så skal jeg ind og finde vores lille slis. Det var det stykke, vi undlod at sy i skuldersømmen. Og så lægger jeg strimlen på herinde igen. Ret mod ret. Og samme procedure. Og der er nogle steder her, hvor det ligesom runder mig, der strækker jeg lige lidt ekstra for at få kanten til at falde med rundt, så ikke den kommer til at tilte, når vi er færdige med halsudskæringen. Så lige her, hvor det runder mig, der strækker jeg ret meget i strimlen. Jeg ved godt, det er nogle termer, der er svære at oversætte til mål, men det er altså en følelse, man får. Det er også meget individuelt efter, hvor elastisk ens jersey er. Og her på det lige, der strækker jeg knap så meget. Og sørge for at vende skuldersømmen den rigtige vej. Ind på forstykket. Kommer vi rundt til slisen igen her. Sådan der. Så nu har jeg strimlerne på alle tre kanter, hals og ærmegab. Så skal vi have gang i en tvillingenål.
Nu har jeg trådet med en tvillingenål. I det her tilfælde er det en 2,5 mm, det vil sige, så der er ikke så bred afstand imellem nålen. Og det er en stræknål. Og jeg har trådet, jeg bruger jo det, at jeg bare spoler en ekstra spole med sytråd til at have den nummer 2 tråd på, og den er så trådet efter anvisningerne. Inden jeg lige begynder at sy, så vil jeg lige tjekke min kant, at jeg ikke sådan lige har nogle store udsving, og hvis der er, nu kan se her lige sømmerummet, det titter ud. For det er ret vigtigt, at vi har en jævn sømmerumskant og buk strimlen omkring, så den skal have et ensartet forløb og se lige bred ud, inden vi begynder at bukke kanten. Så bukker vi den ud på den måde her, og så rundt sådan om på den anden side. Og her ligger den jo rå på bagsiden herom, og der kommer zigzaggen fra tvillingenålen til at dække den rå kant. Så ud over sømmerummet, og lad sømmerummet være vippet ud, og så rundt på den anden side. Og så kører jeg her tæt på strimlens påsyningskant med tvillingenålen, men op på kanten, op på strimlen. Lige i kanten af strimlen. Og så små stykker af gangen til rette læg og fold omkring. Så ligger kanten her fint syet med tvillingenålen. Og på bagsiden, der ligger zigzaggen hen over kanten af strimlen. Hvis der sådan er nogle steder, hvor man har mere sømmerum og hælder det, end man ikke rammer, jamen så tager man lige applikationssaksen, og så klipper sømmerummet til. Der er næsten ikke noget at klippe i her, men på den måde med applikationssaksen, så kan vi rette sømmerummet ind, hvis der er nogle steder, det ligger og buler lidt for meget i strimlen her. Sådan kanter jeg nu hals og ærmegab. Så er kanterne stukket ned med tvillingenålen, ærmer og hals. Og nu skal vi lige have lukket det lille stykke her. Det gør jeg lige på symaskinen først, inden vi går til overlockeren. Og det er simpelthen lige for at få samlet. Starter jeg her lige i slutningen af vores overlock. Og så skal jeg så have samlet de to kanter her, så vi får en fin overgang i halskanten. Så tror jeg, fik kanterne over hinanden. Det kan være en af de her sømme, man er nødt til lige at prøve et par gange, inden man får det til at ramme og ligge pænt. For når vi åbner op her, så skal vi have en fin og jævn overgang. Så skal jeg lige have overlocket det her stykke. Nu har jeg styr på det med min symaskinesøm, men jeg kører lige samme tur her, hvor jeg overlocker ud over kanten. Og lige så snart jeg har nålene lige ud over kanten, så skal jeg vende overlocksømmen. Her kører jeg lige så forsigtigt hen, så jeg ser. Der var det sidste sting, jeg lige ude ved kanten løfter, trækker en lille bitte smule bagud, så jeg kan vride sømmen. Og så sætter jeg igen sømmen ind ved nålene her. Jeg strammer lige op, fordi jeg har trukket lidt for meget i sømmene, så jeg strammer lige op i de to tråde, så der ikke ligger nogen tråde og flagre. Og så er det vigtigt at sænke trykfoden igen. Og så kører jeg bare lige et par centimeter tilbage. Passer på, at jeg ikke skærer med kniven i den søm, jeg har syet. Men på den måde, så får jeg lukket overlocket godt af ude i halskanten. Så den er overlocket helt ud i den yderste halskant. Sådan der.
skal vi lige have klippet symaskine tråden af. Den lå derinde. Sådan. Så gør jeg det samme i den ene sidesøm. Så nu syr jeg sidesømmen hernede fra, og så vender jeg på samme måde her i ærmegabet ud over kanten og tilbage igen. Og synes du, det er rarest at have styr på denne her søm med en symaskinesøm, jamen så er det lige at tage et lille stykke her på symaskinen forinden. Men kun den ene sidesøm. Vi skal vente med den anden sidesøm. Så er den ene sidesøm syet her på bærestykket. Så syr jeg også lige den ene sidesøm på nederdelstykket. Og nederdelen er for ens for og bag, så der er ikke så meget at holde styr på, enten at det smalle stykke af taljen, og det nederste stykke af det brede. Så nu syr jeg bare den ene sidesøm her. Så skal vi have syet rynketråd i nederdelstykket her. Og jeg sætter min stængelængde op på 5. Og så starter jeg sådan lige en 1,5 cm inde, og jeg har hentet min undertråd op. Og du skal ikke have noget automatisk hæft slået til. Og så kører jeg her, hvor jeg lader trykfoden følge kanten. Så jeg placerer trykfoden cirka 1,5 cm inde, hentet min overtråd op, og hvis du har noget automatisk hæft slået til, så skal det slås fra. Så stiller jeg stænglængden til 5 mm, og så rykker jeg nålen til højre, cirka over på 2 mm. Så kan jeg bruge trykfodskanten og styre efter, og jeg får en rynketråd liggende cirka 1,5 cm inde. Husk ikke nogen hæft. Og så spacerer vi derudad her med den første rynketråd hele vejen over til den modsatte side. Og jeg har markeret med hak her ved midt for og midt bag. Der var en sidesøm. Og når jeg så kommer herover til afslutningen, så stopper jeg cirka 1,5 cm. Sådan. Og så løfter og trækker tråden lang. Så skal vi have syet en mere rynketråd. Og hvis du har en spejlvendingsknap, så er det den, du trykker på, så ryger din nål over i venstre side. Og har du ikke en spejlvendingsknap, så flytter du manuelt nålepositionen over i venstre side. Og så kører vi igen med en trykfod spredte, og så får vi nemlig lige præcis det spor herinde i midten, hvor den centimeter sømmerum ligger, når vi skal sy rynkerne på bærestykket. Så en mere rynketråd på samme måde. Sørg lige for, at de andre rynketråde lige er væk, kan jeg ikke syre hen over dem. Sådan der. Så nu ligger der 2 parallelle rynketråde, og jeg har simpelthen 1 cm sømmerum. Det bliver i midten imellem de 2 her. Så skal vi have fat i rynketrådene for bagsiden. Men inden det, så gør jeg lige det, at jeg sætter en klemme i her ved min midt for og midt bag. Jeg hader at sidde og lede efter de der hak. Så de skal altså lige være tydelige, når jeg nu begynder at rynke. Hvor har vi den her? Sådan. Og så tager vi fat i undertrådene her på vrangsiden. Og så trækker jeg i begge på én gang. På den måde får jeg flotte, fine rynker. Og jeg trækker lige sådan en portion ind, som jeg sådan kan fordele på den ene side af sømmen. Sådan. Og så tager jeg fat i den anden side og rynker ind til den anden side af sømmen. Sådan her. Så skal vi lige have fundet vores bærestykke. Og her kan jeg sådan nogenlunde se, at jeg har bredden fra sidesømmen og over.
og fliselinen er med til, at jerseyen ikke bliver strukket for meget ud, når vi skal sy rynkerne fast. Så nu markerer jeg lige med klemmerne her starten af sømmen, og jeg har også et hak her på midt for og sidesøm. Det var sidesømmen, og det næste midt hak her. Og afslutningen af sømmen. Og så sidder jeg sådan lige og nu så rynkerne jævnt fordelt ud, inden at vi begynder at sy sømmen. Så de er sådan nogenlunde, de må ikke ligge sådan i klumper. Sådan der. Så sætter vi stinglængden ned på 3, og vi flytter nålen ind på plads i midten. Sådan. Og så syr vi nu, hvor vi så har vores centimeter sømmerum. Og det vil så sige, at det bliver midt imellem de to rynketråde. Og stadigvæk arbejder jeg med at få rynkerne fordelt. Og hvis det er en af de der udgaver med meget sving i, så vil der være mange flere rynker end her. Og det er der også rigelig plads til. Men fliselinen hjælper mig til, at jeg ikke kommer til at strække jerseyen ud. Sådan fortsætter jeg over til den anden side. Så kommer vi over til afslutningen her. Og så har vi dem her rynker fint fordelt. Og så skal vi lige ind og tjekke, at det ser ud, som vi forventer. Der er ikke nogen af rynkerne, der titter frem på retsiden sådan med sømmerummet. Og I ser også, hvor fin kanten ligger her. Vi har ikke strukket ud i jerseyen, og det har fliselinen hjulpet os med. Men det ser fint ud her hele vejen hen. Så når jeg er tilfreds med det, så kan jeg tillade mig at rykke rynketrådene ud igen. Nu har de gjort det, de skal gøre. Så jeg tager stadigvæk fat i undertrådene. Og så trækker jeg med let hånd hele vejen igennem. Det er faktisk her, man får fundet ud af, om man har en ordentlig sytråd. Fordi kan det lade sig gøre, uden den springer, så har I en god sytråd. Og også har vi jo sørget for, med den afstand, der var imellem rynketrådene, at vi ikke har syet i rynketrådene med den sidste stikning, vi har lavet her. Se, så kom den ud i en bid, og jeg kan også få den anden side ud i en bid, så der bliver ikke nogen små irriterende tjavser. Og så den sidste. Så er rynkerne fordelt, og nu skal vi lige have denne her søm overlokket. Den rynkesøm, vi lige har syet, så blev sømmen overlokket, og nu skal vi lige have lavet en lille kantstikning. Sådan lige 2-3 mm fra sømmen kører jeg en fin stikning på jersey-siden her, og for at holde rynkehovedet på plads. Så fik vi syet vores kantstikning her oppe på bærestykket, og det er jo det, der lige holder sømmerummet pænt på plads heromme på bagsiden. Så skal vi have syet en sidesøm. Så skal vi have syet den sidste sidesøm, så jeg har her rangen ud på kjolen. Og så samler jeg lige de vigtige punkter her, overgangen imellem bærestykke og nederdel. Sådan. Så jeg starter hernede fra skørtet af, og jeg har styr på, at jeg rammer
sømmen herop i overgangen. Kigger vi lige, at alt ligger som det skal. Og så skal vi ud over ærmegabskanterne. Der var lige en snip, der skulle væk. Og med samme teknik med at køre ud og vende. Løfter og vender rundt. Sænker. I træk til. Sådan. Sådan der. Og så fik vi lukket af helt ude i kanten her. Så begynder det at ligne en kjole. Jeg vil lige have kantet rundt i den nederste kant, så jeg kører lige en kantblok hele vejen rundt i den nederste kant. Sådan her. Så er der kantlokket hele vejen rundt, og nu skal vi bare lige bukke sømmerummet op, sådan cirka 1,5 cm. Og jeg syr en stikning rundt i den øverste kant. Så blev kjolen lagt op, og nu er den simpelthen færdig. En dejlig lille enkel kjole, hvor vi kombinerer elastiske og faste materialer. Det er bare med at prøve af. Mulighederne er uendelige. Rigtig god fornøjelse.